Vi har valgt at undersøge højder for henholdsvis drenge og piger i første SU. Her har jeg mine højder for drengene, og her har jeg mine højder for pigerne. Vi starter med at lave et observationssæt over pigernes data. Jeg har valgt at dele intervallerne ind med 5 cm forskel. Til at starte med, så vil jeg finde hyppigheden inden for hvert interval. Altså hvor mange gange observationen forekommer inden for hvert interval. I det her tilfælde, hvor mange piger, der ligger mellem 155 cm og 61 cm høje osv. Jeg vil finde hyppigheden ved at kigge på mine observationer på forrige side. Med hyppigheden kan jeg herved regne frekvensen. Den generelle ligning for frekvensen lyder: hvis jeg for eksempel vil finde frekvensen for min observation 1, så hedder den hyppigheden for observation 1 delt med observationsstørrelsen. Men hvad er observationsstørrelsen? Observationsstørrelsen regner vi ved at lægge hyppigheden sammen. Observationsstørrelsen på pigerne har været 28. Nu kan jeg beregne frekvensen. Med frekvensen her kan jeg beregne den kumulerede frekvens. Den generelle sætning lyder: hvis jeg eksempelvis gerne vil finde den kumulerede frekvens fra observation 3, så lægger jeg frekvensen fra observation 2 sammen med frekvensen fra observation 3, for så at finde den kumulerede frekvens fra observation 3. Det kan jeg så beregne nu. Herover har jeg så sat den kumulerede frekvens i procent. Antal observationer, eller antal intervaller, 6 intervaller. Derover så kan jeg finde intervalhyppigheden, altså det interval, hvor der forekommer flest observationer indenfor. Og i det her tilfælde er det intervallet 71 til 1,75, hvor 71 ikke er med, men 1,75 er. Ligeledes har jeg opstillet et observation for drengene. Her har jeg også fundet hyppigheden, frekvensen, den kumulerede frekvens og procent for den kumulerede frekvens. Her er observationssættets størrelse 14, og der er samme antal intervaller, 6. Her er intervalhyppigheden 180 til 185, hvor 180 ikke er med, mens 185 er. Ud fra mit observationssæt kan jeg nu beregne middeltallet for pigerne. Formlen lyder x-mid. X-mid betyder, at vi tager midten af intervallet gange frekvensen. Det her sumtegn betyder, at vi lægger alle intervallerne sammen. Altså først beregner jeg for eksempel fra observation 1, og derefter observation 2, 3 osv. De lægges så sammen. Det er det her tegn betyder. Formlen for pigerne vil komme til at se sådan ud. I stedet for at skrive hele den lange ligning, skriver jeg bare et plus her, 3 punkter og et plus til, og så kan jeg skrive den sidste observation. Middeltallet for pigerne er 71 og 36 cm. Det der hvad der svarende til gennemsnitshøjden for pigerne i første SU. Herefter kan jeg så beregne variansen. Det beregner jeg ved formlen x-mid, igen midten af intervallet, minus middeltallet sat i anden gange frekvensen. Igen så skal det hele lægges sammen, og det er hvad det tegn symboliserer. Ligningen vil komme til at se sådan ud. Igen laver jeg de her plusser for at ikke at skrive hele ligningen op, og skriver derfor den sidste observation nu. Variansen for pigernes observationssæt er 84,22.
Variansen bruger vi egentlig bare til at kunne regne spredningen. Spredningen det er den gennemsnitlige afvigelse for middeltallet. Altså gennemsnitligt, hvor meget hver observation afviger fra den gennemsnitlige højde. Så det kommer til at se sådan ud. Så gennemsnitligt så afviger hver observation 9,18 cm for det gennemsnitlige middeltal, som er 170,33 cm. Dette har jeg ligeledes beregnet for drengene på samme måde, bare for deres observationssæt. Og her er middeltallet, gennemsnitshøjden 181,43 cm, variansen 43,49 og spredningen 6,60 cm. Ud fra mit observationssæt kan jeg også lave en sumkurve. Det gør jeg ved at sætte observationerne i centimeter på x-aksen og den kumulerede frekvens i procent på y-aksen. Jeg tegner derefter og sætter derefter punkterne af. Ved først at se ud fra intervallet 61, hvad det svarer til i procent på y-aksen, hvilket svarer til 3,57%. Det gør jeg så videre med alle de andre. Jeg forbinder herefter linjerne. Ud fra denne sumkurve kan jeg nu beregne kvartilsættet, som er bestående af det nedre kvartil, medianen, det øvre kvartil, mindste observation og største observation. Jeg finder kvartilsættet ved at tegne ud fra y-aksen ved 25, 50 og ved 75. Jeg tegner ud fra 25 indtil jeg rammer linjen og går derefter lige ned til jeg rammer x-aksen. Der hvor jeg rammer x-aksen vil så være min nedre kvartil. Det er i det tilfælde 166. Det gør jeg således med de andre observationer også. For at regne medianen her, som er 50, eller som går ud fra 50, det er i det her tilfælde 171. Vil jeg prøve at finde mit øvre kvartil ved at gå ud fra 75. Og i det her tilfælde vil være 174. Jeg kan finde den mindste observation og den største observation ved at kigge tilbage på min side 1, hvor jeg har alle mine observationer og alle mine højder for pigerne og drengene. Den mindste observation er i dette tilfælde 160, og den største er i dette tilfælde 183. Ud fra dette kan jeg lave et blokspot ud fra mit kvartilsæt. Blokspottet tegner jeg ved at sætte en antenne ved mindste observationen, som er 61. Eller den afgrænses af 61. Og sætter også en antenne, som afgrænses ved største observationen, som er 183. For den første antenne for mindste observationen tegner jeg ind til den nedre kvartil, som er 166. Derefter tegner jeg ind til medianen, som er 171. Og tegner til sidst hen til mit øvre kvartil, som er 174. Kombinerer derefter den sidste antenne. Og her har jeg altså mit boxplot for pigernes observationssæt. Ligeledes har jeg beregnet kvartilsættet ud fra sumkurven for drengenes observationer. Mit nedre kvartil er 177,5, medianen 181, mit øvre kvartil 185, mindste observation 170 og største observation 195. Jeg har ligeledes her tegnet et blokspot.
Jeg kan ud fra mine beregninger konkludere, at drengene gennemsnitligt er en smule højere end pigerne. De er gennemsnitligt præcis 11,07 cm højere end pigerne i første SU. Det har jeg kunne se ud for middeltallet. Hos drengene er variationstallet en smule større end pigernes, 2 cm større end pigernes. Det vil sige, at der er større variation mellem den mindste højde og den største højde. Men trods drengenes større variationsbredde, så er pigerne i første SU spredning en del højere end drengespredning. Det fortæller, at der i pigernes højde er en større variation, end der er hos drengene. Ud fra mit boksplot kunne jeg også se, at pigerne var mere fordelt over intervallerne. Der var flere piger, der lå i det mindste interval, og i det højeste interval, og i det midterste interval osv., hvor drengene lå mere samlet omkring de midterste intervaller. Mine observationer fortæller mig overordnet, at drengene er gennemsnitligt en smule højere end pigerne i SU, men der er derimod en større variation i pigernes højder i første SU, end der er i drengenes højder i første SU.